Hej, jeg hedder Julie Brun, jeg er fysioterapeut, og i dag der skal vi lave lidt træning med sådan en kettlebell. Og det bliver en form for pyramidetræning, som vi kommer til at starte med at køre en runde med 12 gentagelser, så kommer der en med 10, 8, 6 og 4. Man kan få de her kettlebells i lidt forskellige størrelser. Den vi har med i dag, den er ikke helt så tung, men man kan sagtens få dem tungere, hvis man gerne vil udfordre sig selv lidt mere. Jeg skal nok holde en lille pause imellem hver runde, hvor man lige kan få lidt vand og sådan, men ellers er det ting som, at I kan træne med ved siden af. Den første øvelse, vi skal lave, det er en ganske almindelig dødløft. Jeg viser den lige en gang, men hvor man falder ned foran og kommer op igen. Her er det vigtigt, at man har sin ryg helt ret hele tiden og ligesom stritter lidt med bagdelen, for at man ikke kommer til at runde i ryggen. Den kan man lave med helt strækte ben, og man kan også sagtens bøje lidt i benene. Det styrer man faktisk lidt selv. Bøjer man i benene, så får man lige sat lidt flere muskelgrupper på. Den næste, den fungerer lidt ligesådan, men nu vipper vi bare dernede. Så i det vi kommer ned, så står man her og vipper. Ligesom trækker den lidt med helt lige ryg. Også for at træne lænden og bagdelen. En anden øvelse, vi også lige har med, det er en row, hvor man bøjer sig ned, trækker op til navlen og slipper. Så her der samler skulderbladene ligesom, så vi får trænet den øverste del af ryggen også. Så har vi en øvelse, hvor man trækker den op til hagen. Her er det vigtigt, at albuerne de kommer godt opad hele tiden, og at man sådan retter sig godt op. Så kommer der en øvelse, hvor man svinger den. Svinger den foran og tilbage. Igen helt lige ryg hele vejen. Vi har lidt sidevip, hvor man ligesom falder ned og trækker op. Der bruger man den anden side her til at trække op på plads. Så falder ned og trækker op, og så skifter vi side. Så har vi en øvelse, hvor man er nede i en dyb, bred squat, hvor man står og vipper lidt her. Knæene er godt ud til siden, og man stritter ligesom lidt med numsen. Det er de øvelser, vi skal ud på. Men altså, jeg skal nok vise dem og guide hele vejen igennem, så det er bare med at følge med. When your heart is racing, racing, racing.
When your heart is raised,
keep sinking into your boo, into your boo. Yeah, I keep sinking into your boo, into your boo. Stars, I keep seeing stars inside your eyes. In my mind, I'm holding on to all the sparks flying through the dark. Why?